La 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 la. Er de sagt stridthår igen, vel? Med en boomerang. Har stridthår er det selvfølgelig. Og så mangler de to. Mangler de to der. Nå ja. Og husk nu at holde fast, fordi når vi går ned nu, hvis vi slipper dem, så er de væk. Vi går ned fortrappen og begynder at hænge op. Bingo. Så tager jeg lige en af dine violer. Det var godt reddet, far. Hold fast i dem der. Hold fast i den kluderbunke. Jeg kan så bare ud det. Skal bare se her. Den er iskold. Kan I få den her? Her, nu åbner jeg den, så hælder du. Den er iskold. Sådan, så hælder du bare. Ja. Nu kommer de, sgu. Så tag det i hånden. Marika skal tage sådan. Kom så! Det er et ritual fra nu af. Er det Jan, der skal holde den? Ja, selvfølgelig. Ja. Kan vi holde det her, skat? Skal jeg holde den for hende? Det synes jeg. Det synes jeg. Jeg håber, at den Selvfølgelig kan hun det. Selvfølgelig. Ind i baggården, der er kolde vejer. السلام عليكم. Wow. موتر؟ يلا فوت بعد لا شمعيات لا كابلات ماي يلا اخوك هذا شيله يلا علي وياك شيله يلا شيله شيل طير بيه بدون ثانية غير هيك شيله يلا اخوك هذا شيله يلا علي وياك
til at Jan, Ja. så har vi jo lagt den skærm hernede. Jamen, det er så fedt. Det er så fedt. Men jeg kommer jo først ind i slutningen af det der. Ja. Velkommen til Operahuset her i aften. Vi er her sammen med Jan Graver, Knut på en rejse, Rudney Hansen og Kulturunivers. Velkommen. Det bringer også sådan et billede her med sig, som i virkeligheden er et billede, jeg holder utrolig meget af, og som måske i virkeligheden er et af de vigtigste billeder for mig fra den periode, som handler om kærlighed. Og det handler om, at mennesker har en fantastisk evne til at beskytte hinanden. En tidlig morgen i den centrale del af byen. Alt var i kaos. Folk røvede, warehouses, butikker, alt. Og pludselig midt i det her inferno kommer der en mand gående med sin kæreste i hånden. Hun har taget høje hæle på. Og den scene var simpelthen så smuk. Og i virkeligheden også noget af det, jeg oplever hele tiden. At kærlighed, det findes alle steder. Jeg har været i Mosul under hele konflikten, hvor der pludselig kommer et bryllup kørende forbi, samtidig med, at irakiske styrker bomber, og Islamisk Stat gør det tilsvarende. Hvad siger du, far? Hvad er det, du skal med det kamera? Og hvad er det, altså, jeg forstår ikke helt, hvad det er, du skal. Jeg vil gerne bruge et Leica. Og det får du jeg lov hører til. gode ting om Leica, og Marika får lov til at bruge Leica. Jamen, vil du ikke finde ud af at bruge en Leica? Nej, men hvordan kan Marika finde ud af det, hvis hun er yngre end mig? Hun var heldig en gang, og så fik hun en forside. Nej, fordi hun gik op i det og lærte at lave sådan noget fix, altså sådan noget fix fokusering. Men jeg tror godt, vi kan finde et andet kamera. Okay. Men, Det er jo, men ændrer du her på, eller ændrer du nogen steder for bare at få det som mørkt på den ene side? Og så... det er fordi, du er i lyset med det ene øje, men sådan som du står nu, der vil det ikke virke. Du skal ned og have øjet ind i lyset. Det er sådan der. Præcis. Ja, ligesom jeg flytter mig nu. Hvis jeg har stået her nu, Så vil jeg tro. nu kigger du ind i kameraet. Okay. Så kan du se, nu står jeg forkert. Ja. Kan du se det? Ja. Okay, og så siger der, men altså, jeg og så skyder du. ikke. Ja, men jeg får stadig ikke den. Altså, den samme er det måske, fordi du ikke står her, hvor jeg står. Du kan godt se. Det kan du da se. Det ser da meget godt ud. Ja. Man kan 100% godt se. Ja? Okay. Det er jo den forståelse af lysets skygge, du skal rode i. Hvor skal du nu hen? Jeg skal gå, det har jeg også sagt. Hvorfor har du taget bukser med hul i? Fordi du har selv givet mig dem. Fordi de andre var pisseirriterende på. Og kommer du hjem, eller hvad? Det er svært at sige. Nej, det er ikke svært at sige. Hvornår kommer du hjem? Klokken 10. Det er godt så. 10. Godt. Godt. Du kan lukke klart. Det, der fylder allermest lige i mit liv lige nu, det er jo det faktum, at min ekskone er blevet skidesyg. Hun har fået kræft i hjernen, og vi har 3 store børn sammen. Og i hele den her proces, i de 8-10 måneder, der er gået, så er der sket det, at børnene de er flyttet herind til mig. Og at vi står med en meget, meget alvorlig diagnose, som i yderste konsekvens kan betyde, at hun ikke overlever. Det ved børnene, og det ved hun, og det ved jeg. Altså, jeg skal ligesom til at definere mit eget arbejde, og hvad min rolle er i forhold til børnene. Ej, skatter. Ej, smukke. Kom. Vil I ønske jer? Du er også færdig til.
Der. Så tror jeg lige... det er din. Hallo, er det der mors kande, far? Hvad? Er det der mors kande? Det ved jeg sgu ikke. Det er en af dem, jeg ved, Har du taget den med? Vi har haft den har været sådan en... vi har haft den i 100 år. Ja, Hey, nu skal du altså også lige huske at smide den her ikke varm mere. Store er jo små. Så kan du godt spise din mad. Du har selv lavet den. Der overvejer lidt at bruge saks i stedet. Du har selv lavet den. Men jeg skal blive med vand. Jamen så tag, det har du selv her. Jeg skal tage med den. Hvad? Det er den der. Skal du sove her i aften, Viola? Jeps. Ej, hvad hyggeligt. Ja, hun skal sove inde hos far, og så skal vi i morgen huske at have legetøj med i børnehaven, for det er legetøjsdag. Men vi skal ikke have madpakke med, for det er smør selv-dag. Hvor er der en dåse med kattemad? Det er jeg. Og hvor er der sådan et mærkeligt tæppe? Det er det, han gemmer sig. Du har ødelagt min jakke. Det er kun til rens. Nej, den er ikke ødelagt. Jo, prøv nu at komme og se. Fucking idiot, altså. Ja, den har jeg ødelagt. Må jeg lige se? Jamen, jeg prøvede jo for at være sød. Det er så dumt, far. Det står lige her. Jamen, jeg har da ikke kigget i den. Kig. Lige der. Jamen, jeg har jo ikke... Står det. Nej, men altså, det er jo ikke min skyld. Du er så dum. Den ser da meget pæn ud. Den ser sådan lidt Far, mere... den er blevet pink. Den ser da meget sådan lidt rock and roll ud. Jeg kan prøve at farve den og lave den sort. Jeg skal nok give dig en ny. Hvad koster de? Jamen, den er udgået, men den koster 2.000 kroner. Jeg fik den af mormor for i år i julegave. Ja, så koster den brugt. Det er Isabel Marang. Ja, men jeg skal ikke have en brugt, far. Jeg skal have en ny. Nej. Ellers så skal jeg have en anden. Det er Isabel Marang. Okay? Kan du se? Lad være med at grine, Olivia, din røv. Det er fucking ikke sjovt, Olivia. Din fucking idiot. Altså, far, du... Ja, det er der ikke noget at gøre ved. Du kan se, den er hvid og rød. Du ved, at hvis rød blandes med hvid, så bliver det lysrødt, far. Nej, det vidste jeg ikke. Det er det, man lærer i 3. klasse, altså. Ja. Vi farver den sort, så bliver den sej som sort. So that's the camera. And my hope was that we can make a picture. This is basically just for the headrest, for the back, right? So what you can do is, if you can set something like this, that would be a beautiful portrait for me, if it's okay with you. Great. But you can relax. It takes 4 minutes to prep the plate. How long? 4 minutes. You went to Mosul? For West Mosul this time. Yeah. And I was in the offensive with the Golden Division in October, November. Yeah. And they took a lot of casualties, a lot. Yeah. And now we are going with the ERD, the Special Police Force, because the Golden Division are back on leave in Baghdad. Yes, I know. Yeah, you know, obviously. Okay, listen, I will just move this a little bit. The reason for this is basically just for you to have a rest because of the 4-second exposure. Okay. And I will just make a... I don't need the rest, but you need it. I think it's best because the exposure time. Okay. Yeah. Very nice. Perfect. Beautiful. And can you hold it there? Yeah, perfect. Keep it. One, two, three. Voila. Fantastic.
One more, then we finish. Can I see it in order to correct me? No. Yeah, please come. To make something. I go. It's beautiful, huh? Maybe I can put my right hand. Yeah. Okay. It's beautiful plate, huh? Yeah. The lens has been in the American Civil War. Yeah. Incredible. Someone invented this in 1855. First. Nadar, maybe. Yeah, Nadar. The lens here is the one that Nadar was the favorite lens of Nadar. Amazing, huh? Så blander du. Det er chokoladeglasur, men skal vi ikke også lave noget hvid glasur, måske? Jeg synes, det er lidt kedeligt, det der. Der er også din krømleje her. Du bare rører godt rundt i det. Nej, jeg synes også, de er lidt nærende i det der. Så kører vi. Bagtag. Just moments before a suicide bomber detonated a car laden with explosives outside the building. Gunmen then stormed the Nassau Blood Hotel, popular with visiting politicians, and took hostages, reportedly shooting randomly at guests. A fiery gun battle erupting between the attackers and security forces. Witnesses say some people Er du ikke sulten? Oh. Lav de her lappe. Spark frem efter Leicester. Så hun ikke er så interesseret i possession. De der har jeg ikke fået nok. Så er jeg med at æde dem. Ja, spiser dem. Hvad? Nej, spiser. Men du skulle hellere være ovenpå og se den, så tager det med. Tager kød med. Skal jeg overføre til jer hver, så du får 500, du får 500, eller skal jeg overføre, så I får det samlet? Bare hver, ikke? Om det er mere, hvis I ikke er sammen og sådan noget, jo? Ja, bare hver. Men det kan I godt klare jer for, ikke? Og så ellers må I bare skrive, fordi jeg er jo online. Ikke? Nu har jeg overført til dig, Elias. Kom, du kommer ned og siger farvel. Vi kører om 2 minutter, ikke? Ja, du må godt lige hjælpe mig ned på vejen også, hvis du gider. Ja. Skide godt, skat. Så, Sviske. Vi ses, far. Love you. Ses om en uge. God tur, ja. Se, knægt. Elsker. Hej. And to that effect, yes, the Iraqis are saying that they're going to be attempting to and have begun to change their tactics, using less airstrikes, trying to move in more on foot, use their own sniper teams, drones, precision
artillery. But at the end of the day, this is a very densely populated area, and almost every single household has a family in it. In fact, in some cases, these homes have more than one family in them because people tend to gather together in buildings that they believe are going to be the sturdiest. But as we have seen, whether it's because of airstrikes or whether it's because of suicide car bombs that go off our homes that are booby-trapped, the civilians, they really have no way to ensure their or their loved one's safety. Hej skat. Hun går det? Jo, jeg er kommet frem, og vi har lige lidt udfordringer. Stresserne har taget min drone hernede i lufthavnen, så det har jeg bokset med hele dagen. Og er han glad nok? Skal jeg snakke med ham? Han virker så sur på mig forleden dag, synes jeg. Hvad for noget? Nå, okay. Godt. Men ved du hvad, skat? Jeg er kommet, og jeg holder lige orienteret, ikke? Jeg vil bare lige... Og I har styr på penge og det hele, ikke? Verdensklasse. Jeg skriver lige lidt senere til dig med det store billede der, hvor det skal hen. Det har jeg ikke fundet ud af endnu, men det finder jeg lige ud af. Nej, det behøver ikke. Det kan bare være i morgen. Ikke? Skide godt, skat. Love you. Hej. Hvad laver du, Nick? Kroppe, klar, kød, have, kød, fisk, sammen, 8, lille, Hvad siger på, klasse? Går du bare? Løber du? We will go as far as possible, but we will trust your instinct on when, you say, okay, and keep your eyes out, even though you're shooting also, if you have a feeling, okay, hey guys, back off. That's what we do, okay? You are the boss. Boss man. The boss man. I'm the advisor. Yeah, I have 4 kids at home. They need me back. I need to make money for them. Okay. We cannot do fuck. We will go to work. We don't go to die. No, exactly. I mean, we cannot go and step on mines. I've been there. So time goes. Assalamu alaikum. خالة شلونك؟ شلونكم؟ شلون الصحة؟ الحمد لله على السلامة. من وين انتم؟ والله من اخواتنا. وين هذه؟ ورا حي انتصار. ويا حر انتصار. They are from Mosul, inside Mosul. Inside Mosul. Yeah. They just came out now or? امتى انتم جايين؟ اليوم طلعنا. Today. How long time have they been on the way? ايش قد ضليتوا بالطريق؟ والله هاي من الصبح مشينا الى حد الان. كم ساعة يعني؟ والله هاي صار لنا تقريبا الساعة 6 ساعات صار لنا. 6 hours. 6 hours. And how was the journey? Did they have a lot of fighting on the way or was it okay? كان بي قتال؟ ايه قصف يجي علينا من حي انتصار جاء علينا البارحة ولادي 2 قتلوا. Oh, he lost two of his sons. 2 of his sons? Yesterday. ايه 2 ولادي قتلوا. Tell them I'm sorry. الحمد لله.
للأسف. الله يرحمهم. On the road, on the way, they lost two. بالطريق. لا قصف بالبيت. وقع عليهم قصف. Air struck in the house, so they fled. They struck the house. Yeah. Tell him I wish him all the best and I'm sorry for the loss of his sons. أنا كلش آسف إنه سمعت بمقتل. مرحبتين. نحن آسفين. عزيزي مرحبتين. آسفين. I will take some pictures of the car to tell the story about how people are coming out and his story. إذا ما عندك مانع هو راح يلتقط بعض الصور للسيارة، أوكي؟ نعم. Thank you. Whoa. There we go. On the day I was born. This is really a hit with suicide cars. Joy they had found. Du er i krig nu. Ibsen, for helvede. Hold nu op, jeg er nødt til at filme på. Hey guys. Eddie. You will? Yeah. Good. When did you arrive? 2 weeks ago. 2 weeks. Yeah. So And you're a heavy guy, huh? 2 weeks. Yeah, well. There wasn't much exercise actually. Huh? There was not so much exercise. It was difficult. Okay, yeah. I just got this in it shoots amazing. Yeah, you know, it's really a dream, huh? It is. Yeah. It's so blurry and still crisp. Yeah. Yeah, the funny thing is, you know, it's not really sharp, but as soon as you look, everything is there. Yeah. So that's the amazing thing. Just the corners, full of aperture, it stops. Yeah, but even when it's really focused, it's very soft and mellow. Yeah. I love it. Yeah, it's the old way of making lenses, huh? Oh yeah. Now you take everything has to be sharp. Why? Yeah. There's no emotion left. No. This one is the beauty. Yeah? Oh. You smell someone died here, huh? Yeah. You would have to run and run first when I reach there. After that, you can come. Do not. When you reach, huh? Okay. Go. One by one. السلام
السلام عليكم. ايه عليكم السلام. Which one is this? MP Safari. Color cameras. Color. Yeah, okay. I broke my monochromes. Last time. I mean, the correction needs to be fixed in storms. Incoming or outgoing? It's incoming. If it's just boom, it's out. This is incoming color. This is also. I didn't realize they were this close, huh? That's pretty close. They're close, but it's just like... So we're pushing this way, right? Yeah, they're pushing this way. And it seems like they're pushing this way too. So it's like this way. The three snipers are moving, changing position. So they're fighting with the snipers. Okay. So basically, they're trying to take out three snipers. Yeah. And air support for the... دبابة ضربت دبابة علاوي صحيح خلي هذا على خلي هذا كمل What's your leg? Camera's okay. Didn't hit the cameras. Did you hit? No, it's just when they fell. You fell, right? Where's the... Yeah, I took a fucking spill. Young boy.
How far do we go? We run, huh? Straight up. Salam alaikum. Yeah. There's two Daesh wearing suicide bomber and they look walking around here. Okay. On the left of this here, there's a lot of dead body of the civilians. You know? Yeah. But we cannot photograph, no? We have to run. We have to run there. Yeah. And wait there, okay? Yeah. Just go. I can kick you. Salam. Det er fuldstændig fint. Kom op igen. Det er godt. Men altså, som du kan se på det ansigt der, ikke, så skal jeg lukker det jo ikke naturligt. Jeg skal ligesom ind og presse på. Ja, jeg kan godt se det. Jeg kan. Men altså, det er som sagt, det er jo blevet meget. Jeg havde jo klap for øjet til at starte med. Du kan heller ikke få mundvigen op. Nej, slet ikke. Kan du fløjte? Nej. Okay. Altså, jeg kan ikke fløjte, jeg kan ikke... det der, det er helt dødt. Ja. Altså, men rynkerne i panden, ikke, de var helt væk. Ja, det var det selvfølgelig. Altså, så helt det her, kan man sige, jeg har fået med. Ja. Men det her nede, der er ikke en skid. Det er helt... Må jeg lige prøve noget? Ja. Hvis jeg nu stryger dig her og her, føles det så ens til de to sider? Ja. Hvis vi prøver her og her, der er heller ikke nogen forskel. Nej. Hvis vi så prøver her nede og her. Det er også det samme. Det er det samme? Ja. Okay, så det er kun, altså det er ikke det følelsesmæssige, der er noget med, det er simpelthen det motoriske, at du kan ikke gøre de ting, du gerne vil gøre. Ja, okay. Du er ikke overvægtig. Du er sportstrænet, du er slank. Du lever sikkert meget fornuftigt. Nej. Med mad. Nej. Det gør du ikke. Nej, det gør jeg sgu ikke. Altså jeg drikker kaffe fra klokken 6 om morgenen til klokken 3 om natten, og nej. Okay. Spiser muligvis en enkelt eller halvanden gang i døgnet. Nej, det gør jeg sgu ikke. I min erfaringsverden passer det ikke med, at det skulle komme sådan her. Nej. Det gør det altså ikke. Så... Men altså du ved, der var så var der nogen, der sagde, at det kunne ske ved træk, eller det kunne ske på grund af stress. Ja. Jeg synes sgu ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, jeg er stresset.
Nej. Altså, jeg kan godt lære det, det er ikke nær det. Altså, sådan set i det store perspektiv med de ting, I taget betragtning, så har jeg det egentlig fornuftigt, ikke? Jo, det kan jeg Men forstå. jeg er jo som alle andre mænd i min alder, jeg er jo vanvittig god til at selvmedicinere. Altså, jeg er kronisk angst for læger og hospitaler og tandlæger. Der er ikke noget der. Altså. Nej. Vi skal altså have sådan et reklameskilt. Hvor mange har du så tilbage af de der eksamener? 9. Hvad? Ja. Har du 9 eksamener tilbage? Den næste ligger på mandag på billedkunst. Min billedkunstlærer kom ind i dag. Jeg troede, det var billedkunst i dag. Hvorfor fanden kunne du komme op i mig, hvis det ikke var i billedkunst? Fordi vi åbenbart i dag skulle have om krig og kunst. Et emne, og så skulle jeg så en pressefotografi. Nej. Så der er 2 emner, men jeg håber med. Er jeg med i 2 emner? Ja, Jamen. du er ikke faktisk ikke i billedkunst, det er sjovt. Hvad satan? Så skal vi jo have dem lavet. Mhm. Jamen, men hvor er de billeder henne? På kamera. Er du sikker på det? Ja, Hvor er kortet henne? i kameraet. Kameraet er ikke her. Det er væk. Det er ude. Det er lånt ud. Til. Et eller andet, der har taget det med ud at rejse. Det du laver sjovt. Niks. Nej, det gør du forhåbentlig. Nej. Hvad snakker du om? Hvor har Det kamera, som du lånte af mig, Jeg har det er ude lånt at, det ud det er til ude at dig. rejse. Ja. Far, har du selv taget det ud? For jeg har ikke taget det ud af sengen. Nej, men hvorfor, Olive, hvorfor har du ikke... Hovedet er der en eller anden dag, fordi det er så tilfældigt, det der. Ja, jeg har taget SIM-kortet ud, men det er så tilfældigt, at du først nu kommer og siger, nu skal du bruge billederne i morgen. Nej, for jeg skal ikke have eksamen i morgen. Vi kunne også gøre det i overmorgen eller om 3 dage. Det er irrelevant. Jeg siger bare, at jeg vil gøre det i morgen. Ja. Men Altså- du lader være med at satse på, at du bare kan komme i 11. time. De kameraer, det er lang tid siden. Det er det for mig. Det er det for mig. Jamen hvis jeg siger i morgen, og du siger, at jeg kan ikke i morgen, så gør vi det jo nok en anden dag, men jeg gør det jo ikke dagen før. Nej, men du bliver nødt til lige at have styr på, hvor de billeder er henne. Du kan ikke bare satse på, at de bliver liggende på et eller andet kort et eller andet sted. Det er mit værktøj. Der var du heldig, hva'? Den kommer meget, og der skal man hjælpe. Og så. Er du klar, knægt? Ja. Er du klar? On a tué des Sénégalais. On a tué des gens.
sige, hvor fanden jeg skal være henne? Ja, hvis du tager... Jeg skal nok tage underdrengen af, men jeg skal bare vide, hvor jeg skal være henne. Ja. Men altså, nu udgangspunkt her. Og her. Oppe i brædderne? Ja. Ja, du vil også stå op på, ja. Så skal jeg have en bold med, eller skal jeg... Tættere på. Så er kaninen med også, ikke? Der? Ja. Du må ikke nødvendigvis at stå op på den der. Det er bare... Og så kaninen. Hej, skat. Kom så, Sviske. Ja, du er flot. Ja, det er du. Ja, du er flot. Sådan. Der var ikke noget lys ind. Nej. Jeg har altid været den her tosse, der skred og rejste ud og var fra alle mulige farlige steder. Og det har også altid givet mig sådan en eller anden ro, at jeg vidste, at worst case scenario, altså, så havde de deres mor. Altså, hun var der sgu. Og den rolle har ligesom ændret sig, og det er klart, at det gør tingene markant anderledes. At jeg ligesom skal være ankeret i det her nu. Det er noget nyt for mig. Kigger på nogle kampe der til Frankrig? Hvad? Jeg er ikke fået kigget. Okay. Kom så. Nu står du om. Er der nogen speciel grund til folk på om? Det var meget, meget mærkeligt at stå i en situation, hvor Sasha var sovet ind om natten. Altså at komme fra den her helt fantastiske koncert på Det Kongelige, hvor Patty spiller hele Horses-albummet med alt, hvad det har af vægt og fylde. Og være på vej hjem igennem byen på cykel og få at vide, at Sasha er sovet ind og køre ud på hospitalet. Men jeg kører hjem til børnene og vække dem og fortælle dem det. Og så og græde med dem og rumme deres sorg. Og mærke, hvem der har lyst til at køre på hospitalet eller på hospice med det samme.
og hvem der gerne vil vente til dagen efter. Men så ende ude på hospice midt om natten med Olivia, der sidder sammen med sin mor. Vanvittigt bevægende og meget, meget hårdt. Og tage ud på hospice igen næste morgen med alle børnene og sige farvel. Og mærke dem og sidde med den der følelse af at ville give alt i hele verden for at kunne tage deres sorg fra dem. Eller til smerte, ikke deres sorg, men smerten fra dem, gør livet lettere for dem, hvilket jo er fuldstændig omsonst og helt umuligt. Sasha ville på en smuk dag som i dag sige, husk at nyde livet og solen. Jeg lover dig at passe på vores vidunderlige børn. Du tog det hårde slid, mens jeg rejste. Nu er det mit gift. Det er min tur, imens du rejser videre. Ja. Du får det godt. Du får det godt. Jeg lover det. Jeg lover det. Ej, jeg savner hende. Ej, fanden. Det gør vi alle sammen. Vi skal nok klare det. Vi skal nok klare det. Fedt det her vejr. 100%. Hvad? 100%. Det er helt vildt fedt. Men altså, det eneste jeg er bange for, det her polydkamera, hvordan det klarer sig under det her. Det skal sgu nok klare sig. Det klarer sig? Ja. Okay, godt. De er vant til at få tæsk. Det er de begge to, så der er ikke nogen grund til. Det skal du ikke passe på. Bange for, at jeg smadrer. Bare til at huske at tørre objektivet af en gang imellem. Okay. Resten er sgu lige meget. Hvad er det, jeg skal gøre? Jeg kunne godt tænke mig, at du bare... Nej, du må godt kigge ud. Nej. Jo, du skal ikke sidde og stirre på mig. Vi skal ikke være to idioter, der står og tager billeder af hinanden. Jo. Det er man gør. Prøv lige at se, hvad jeg får ud af det her. Ja, det var meget flottere før med lyset. Ja, det var det. Ned i lommen med dem. Noget, jeg er bange for, er sådan... Du skal ikke stå og vente på de fremkalder. Du skal bare lade dem ligge. Okay.
Nej, men vi skal have frokost en dag, så kan vi snakke om de kvinder, vi har mistet til den lortesygdom. Ja, men jeg er også i landet, så lad os sende snakke så. Godt, hej. Nå, det var meget smukt. Unger. Så det var meget smukt. Det var Saksgren, jeg snakkede med i går, som fortalte en fantastisk anekdote. Det han mistede jo sin kone gennem 28 år på grund af samme sygdom. Og han var simpelthen så vred og ked af det og sur på verden og livet efter det. Og så havde han været til et foredrag med en mand, som hedder Eckhart Tolle, som har skrevet en bog, der hedder Nuets Kraft. Og der skriver han på et tidspunkt, det ligger i universets gener, hvor længe vi hver især er her på planeten. Det synes jeg er meget, meget smukt at tænke på. Det er det der med, at tingene er forudbestemt af skæbnen. Man kan ikke kæmpe imod det. Og den præmis bliver man nødt til at acceptere. Og i stedet for at gå og være vred over de næste mange år, vi ikke fik med hende, så skal vi være lykkelige for dem, vi fik. Giver det mening? Ja og nej. Nå, men Jeg det kan var... ikke finde rundt i det længere. Nej, men det var bare meget rart, fordi jeg synes simpelthen, det er så smuk det er sådan en meget New Age buddhistisk livstilgang, som jeg synes er meget smuk, som kan noget. Tager du afsted weekend? Ja. Hvornår er vi så alene hjemme? Hvilke dage? Og hele ugen. Jamen, hvilken dag rejser du? Lørdag, søndag stykker. Okay. Men ingen fester. Nej, det er der aldrig. Men Men I har hele ugen, så du må godt invitere folk over og sove og sådan noget. så hvis du tager afsted, lad os sige fra lørdag til lørdag, ikke? Ja. Du ved godt, jeg tager afsted onsdag. Nu onsdag? Nej, næste onsdag. Altså midt i ugen? Altså, ja, den 5. Men ikke når du er væk. Jeg tager afsted Ugen den 5. efter. april, ja. Ja. Så det vil sige, hvis du kommer hjem søndag, den 2. april må det så være, så tager jeg afsted den 5. Ja, det er jo fint nok. Er det så påskeferie eller vinterferie, eller hvad hedder det? Et påskeferie, men jeg misser lige 3 dage i skole, ikke? Men Ja, det gør ikke noget. Jeg har snakket med min studievejleder om det, så det er fint. Okay. Key. Where's the key? It's closed. Ikke nu, vi er stadigvæk inde i Uruguay. Der er shooting right now. Ja. Ja, det er meget, meget tæt på. Vi havde en skøjte efter os ude på jernbanen. Vi havde kuglerne vist den anden over øen. Vi kunne høre det, men skulle lige dernede i jernbanen tænkte, det var sgu da mærke. Ja. Gå efter os. Hvad? Gå efter os.
Nej, det ligner altså julemanden. Det er fordi, du er langt væk. Herfra er det helt tydeligt, Nå, det er godt. Og hvad laver din storebror og din storesøster? Jeg var til foreslå i dag. Om hvad? USA efter, at Donald Trump er kommet til magten. Men det er det værste, jeg nogensinde har oplevet. Prøv lige at høre her, din lille skid. Hvor fanden kan du finde på at spørge, om jeg var i Belfast i 74? Der var jeg 6 år. Ja, det er fordi, jeg ligesom har glemt, hvornår du var født. Jamen, så gammel er jeg sgu da ikke. Men så... Nej, men hvad ved jeg? Og så kom jeg lige til at tænke, jamen altså, jeg ved jo ikke, hvornår du er født, men så kom jeg lige til at tænke på, at du nok var fra 68. Og så, det er rigtigt, kunne jeg jo godt regne det ud, men det var jo fordi, jeg gerne ville lære mig, hvis du havde været. Nå. Ja, det er flot. Ja, og hvad med ham storebror? Hvad laver han? Lever fisken stadig? Hvad? Nå, det er skide godt. Ja, men jamen altså, jeg håber meget på at komme hjem i løbet af weekenden. Det er ikke helt afgjort endnu. Der er lidt problemer med fly. Og der er lidt problemer med, hvornår jeg kan. Men det bliver lige om lidt. Lige så snart jeg overhovedet kan komme afsted. Okay. Ja. Jeg elsker jer alle tre meget højt. Ikke? Hej, unger. Se snart. Hej. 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 I made the pictures from yesterday, but I didn't send them out yet. Because we will do it anonymously without writing my name. Okay. To begin with. Just so if the Iraqi army sees it and they say, who the fuck did this picture? They cannot find my name. If they ask the newspaper? Yeah, they cannot find it. Which newspaper? Because they No, block... it's an agency. They block... Yeah, they just write Stringer. Wow. Wow. Okay. It's all killed by bullets, you see? Yeah. Blood? Yeah. You see blood? Yeah. You see bullets? Yeah. They're killed by bullets. Wow. You see the head there? He's been shot straight in the head. Wow. Yeah. And there was even more further down. And you see also the guy here. This is... when I saw there, I think one guy just sitting. Yeah. So they will not be able to find out who I am, and they will not be able to find who you are. They will be very confused. They will just know that the picture was... But this picture would be published in million... Yes. Like... Yeah, but they will not know my name, and they will not know it was a Danish photographer, so they will not get back to you, okay? Yeah. I just wanted to let you know before we... Okay. No, it's Danish. So all Danish journalists have problem. Yeah. But this is German. Yeah. It's better. It's a German agency. Good. Okay? So the German journalists... Yeah. They will get problem. They will get problem. That's the way, man. Yeah. But you are very good. Thank you. Other journalists, they don't do it. No. They don't put themselves in that much risk. No. But you did it. Shukran. I have a good life. I send my children to school every morning. I wake up when they're on their way to school. Are they living with you? Yeah. Their mother died. My ex-wife, she died. So I'm living alone with them. So I sent them to school, and they are complaining, saying it's too early, it's too cold, we don't want to. And I'm lying in bed and say, you have to go. And then I drink a coffee and I sleep a little longer. And they really complain. They say, we want your life. Why can it not be the other way around? And I just say to them, I took my share of school. Now it's your turn.
was very young, huh? Hey, Ben, you ready? Yeah. Selfie. Good one or bad one? Good. Could be a little bit more focus. Hej, Omar. Hej. Hvor har det været lang tid, hva'? Hvor er Michael? Hvor er det, I skal hen næste gang? Arendalsgade, lige nede Strandboulevarden. Arendalsgade. Der, hvor næsten der, hvor Mette Valsted boede. Ret tæt på der. Okay. Hvad har du spillet? Jeg har spillet på en Wolverhampton-sejr over Burnley. På hvor meget? Ikke så meget, det er bare en 50'er. Prøv lige, kigger du bare der? Ja, super fint. Altså, det er super fedt, når du har det der sådan rimelig alvorlige... Du kigger bare lige i kameraet. Ja. Kigger bare lige. 1, 2, 3.
Det er super fedt, Elias. Vil du se? Ja. Nu er det bare en test, ikke? Og der er hele pladen er smadret. Men du kan godt se, at du har et super fedt ansigtsudtryk der. Og det er fedt den måde, du sidder med hænderne. Er vi enige? Ja, men altså, det er dig, der er fotografen. Ja, luk. Det ved jeg sgu godt. Du ved godt, jeg ikke er så stor fan af at få taget billeder. Hold nu kæft. Det ser fint ud.